Moin! Så er vi nået til Vojens, som I kan se. Og jeg står her med Jens Peter Rasmussen. Stor sønderjyske fan. Hvad er det, Jens Peter, der er så godt ved sønderjyske? Kan du sige noget godt om det? Jamen, sønderjysk, det er jo på alles læber her i omegnen. Så gør jeg jo hele Sønderjylland. Og vi har jo et godt sammenhold. Og det er meget, meget, meget vigtigt, at vi får det køje i stilling. Og det gælder jo til ishockey, og det gælder jo også til fodbold. Og så har jeg jo været til mange af håndboldkampe også. Så vi har jo en rigtig, rigtig god koncept herinde i Sønderjylland. Og det skal vi støtte op om alle sammen. Ja. Og det er min mening om det. Super. Det er jo gået rigtig godt i fodbold i år, kan man sige. I den her sæson. Ja. Og der har vi jo, nu skal du bare se her, du kan lige prøve at holde den op. Der er vi ved at introducere en ny hjemmebanetrøje, som vores Superliga-hold skal spille i her. Fra slutningen af maj, ja. Hvad synes du egentlig om den? Den er sgu flot. Ja. Den er rigtig flot. Det er jo noget helt ny skabning. Og den kan jeg godt gå ind for. Den kan du godt gå ind for? Ja, helt sikkert. Den er der mange point at sige. Ja, det er det. Og i kraft af, at det var jo ingen, der havde regnet med, at vi skulle nå så langt i fodbold, blandt andet. Det er jo helt vildt. Og der kan jeg jo egentlig godt gå ind for. Sådan en flot trøje, det er jo bare sagen. Det er godt. Og den vil tage mange point hjem fremover. Kanon. Tak skal du have, Jens. Ja, det var så lidt. Vi sagde, moin. Moin.